kommer lige forbi Johnnys projekt Rismark. Det var her Johnny her Jørgensen, han stod jo og hjalp den her familie med at få sat de her gar, de her risplanter. Det er jo i på nuværende tidspunkt blevet til en del flere og større planter end den dag, hvor Johnny han var at hjælpe. Prøv at se, hvor stor et bundt der er, og hvor tyk de er ved at blive. Hvis du kunne huske, Johnny, det lille stykke græs, du havde i hånden og sat ned som et strå, og så til nu her, hvor det er blevet til sådan nærmest en kæmpe plant med masser af blade. Prøv lige at se en udsigt. Er det ikke bare lækker? Fra nu af, når man... Jo, her ligger nogle af de gamle. Det er faktisk nogle af de der gar. Dog gar. Det er jo at rykke dem her op af rismarken, når de bliver sat. Og så kunne man lige prøve for sjov lige at tage dem op her. Og hvis jeg så sætter dem ud, eller lidt om her ved siden af, hvis jeg nu ligger dem der, og så vi ser her, så er det jo nogle helt andre dimensioner. Hvor vi havde her et enkelt lille pivski her, og så vi har i dag sådan her. Hvis jeg lige for sjov sætter den her ud, bare lige her ved siden af. En der, og så prøv at se dem bagved. De kommer ud af den der. De kommer fra sådan en der. Helt vildt. De er jo tre gange så høje nu her. Tre gange så høje og tre gange så brede i dimension. Helt fantastisk, at ris de kan udvise sig så meget og blive til så meget. Nu er det riskorn, det er fuldstændig sindssygt. Så har vi deres skur, og de ser for deres frokost, når de er ude i marken. I Danmark ville de nok være et lysthus, men i Thailand er det en gatop. Og der er selvfølgelig en gryde på stolpen der, for det skal være sådan. Og så har de jo deres kogeblus der, for man skal jo kunne lave mad, og deres toilet det her derovre. Det er typisk et toilet ude i marken. Det ser sådan ud, lige med et hul i jord. Vi kan da gå ind og kigge. Værsgo. Kom indenfor på toilettet. Sådan ser det ud. Det er jo fint nok, men man skal bare lige have lidt væk omkring sig, så man kan se at få lummet af og få møjet af. Så har vi de her bananfætter, som har givet det, de skal give åbenbart. For nu er det ved at være slut med bananer. De har været og hente dem, kan jeg se. Det er også fint nok. Det er bare lige vildt med det klip her, det var Johnnys rismark. Herude i Ban Nong Dan. I Sang Ban. Ham på Pen Udon Thani i Thailand. Johnny Jørgensen. Det bliver snart til ris. Det går ikke lang tid. Så har de marker her. Mad på strået. Lige til at komme ud og hente. Og så lige til at smide i en gryde. Få lortet kogt. Så du kan få de patka pav, lard kav, og så krejdav. Det er den der æg, der kommer ovenpå. Og så ved jeg, så er du kørende. Så kan du holde i flere timer bagefter. Det er jo sådan lige en update her fra Johnnys rismarkedprojekt. Og så vil jeg sige, det er ved at være middag, spisetid. Og så vil jeg smutte herfra igen. Vi ses.